Velkommen til den 97. time. I dag skal vi kigge på en gammel kending, RMX 97 Gold. Den kom første gang i 99, lidt efter dens bror, RMX 97 Silver Bullet. Og den havde været på markedet i et stykke tid, så kom guldversionen. Og som I kan se, så har den været der et par gange. Nu kommer den faktisk igen. En re-release. Og det er en meget særlig all women's. Og det vi skal snakke om nu, det er, hvordan skal man style den her. Man kan jo godt kigge på den her og tænke, den er bare meget guld. Det er en meget, meget guldagtig sko. Så hvad kan jeg dog måtte bruge den til? Men jeg synes faktisk, fordi den er så klassisk, og hvis man går op i sneakers, så er det en meget velkendt model. Og det gør den sådan lidt lovlig at bruge til nærmest alt. Jeg har kombineret den med en grøn kjole, og måske er det lidt dristigt at tage sådan skarp grøn med guld. Det lyder lidt julet. Jeg synes, det fungerer især til sommer med bare ben. Så bliver det sådan meget frisk. Og i og med kjolen er sådan lidt stærk farve, så nedtoner den faktisk guldskoen. Også fordi den er sådan lidt mat i det, og har hvid sål, så den bliver stadig sådan ret sporty. Så jeg synes faktisk, at farverne sådan holder hinanden lidt i skak, og så kjole med sneakers holder også outfittet sådan lidt afslappet. Men samtidig så skinner og glimter skoen lidt, så det er også lidt festligt. Jeg har også stylet den her RMX 97 Gold med en slå-om nederdel i sådan en senorita-stil, som er en rigtig stor tendens lige nu. Sådan lidt senorita, fransk riviera, lækkert sommeragtigt. Og den har så stylet med en lavendelfarvet, sådan dusty rose hoodie fra Nike, som jeg synes er et meget godt modspil til den feminine nederdel. Og en ret fin farve til guldskoen. Igen sådan et meget sommerligt look, som både er fint, fordi det er nederdel, men også afslappet med hoodie til. Det næste outfit, jeg har stylet, det er sådan et klassisk hverdagsoutfit, synes jeg, som er inspireret af herregarderoben med et par herrebukser, sådan sorte, klassiske suitbukser, som jeg synes falder rigtig pænt ud over præcis 97-modellen. Og så er det en hvid, lidt oversized skjorte fra Woodwood med deres velkendte lille røde patch, som jeg synes er en fin detalje til det røde swoosh, der er her på guldskoen. Og så synes jeg, at det sådan et klassisk sort-hvidt outfit passer rigtig flot til en lidt mere spralsk sko. Jeg håber, I kunne bruge de her styling-tips til noget og er blevet inspireret til, hvordan I kan bruge jeres RMX 97 Gold. Den releaser i Rezet, både in-store og online, på Norges nationaldag. Shout-out til Digi. Og hvis I ikke ved, hvilken dag det er, så står det her. Og jeg vil skynde mig at få fat i et par, fordi det er nærmest sidste chance for at få et par rigtig gode RMX 97. Så jeg tager bare de her, ikke? Vi ses!